Hvad så YouTube, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Hvis du er ny og lige har kigget forbi min kanal, må du meget gerne abonnere. Og til alle jer andre skønne mennesker, hola. Holy shit, jeg er blevet bombet den sidste måned, de sidste to måneder, især på Snapchat, omkring hvem, hvad jeg synes om Rasmus Paludan, jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Og for at være helt ærlig, jeg vidste ikke, hvem han var for mere end en måned siden bare. Altså, jeg vidste slet ikke, hvem Rasmus var, og jeg vidste slet ikke, hvad det her var. Altså, jeg sad bare sådan og tænkte, hvad fanden er det her? Er det en celebrity? Og i starten, da folk sådan spurgte mig, så sagde jeg egentlig, jeg ved ikke, hvem det er. Og så tænkte jeg bare, det er bare en eller anden, for jeg har ikke tid til. Jeg danner ikke min mening omkring mennesker. Jeg danner ikke omkring, altså du ved, personligheder, kendiser og sådan noget. Altså, jeg kender ham jo ikke. Var der så en dag, hvor jeg bare tænkte, okay, fuck det. Jeg går ind og googler ham, går ind og ser, hvad fanden det her er. Så går jeg ind på hans YouTube-kanal. Jeg var seriøst total i chok. Hvis du gerne vil høre min mening omkring Rasmus, og hvad jeg tænker omkring de ting, han står inden for som politiker, eller hvad nu det er, frihedskæmper, og please, ikke tag den her video sensitiv, ikke tag den alvorligt, fordi jeg har en mening, jeg har min mening, og du har din mening, og jeg respekterer din mening, og jeg håber også, du kan respektere min mening. I hvert fald, når det er sagt, så håber jeg selvfølgelig, at I vil se med, og ja, velkommen til videoen! Først og fremmest vil jeg sige, at jeg er ikke enig i, at folk skal spytte på ham, kaste ting på ham, slå ham ned, overfalde ham. Selvom jeg faktisk godt kan forstå folk, der gør det, så er jeg ikke enig i, at man skal gøre det på den måde. Jeg er i chok, altså først og fremmest, jeg har det sådan lidt, du tager ud til nogle mennesker, som, hvordan siger man, du tager ud til de steder, som du kalder samfundstaber, eller folk, du kalder samfundstaber, du tager ud til folk, som du mener er underklassen, folk, der er voldelige, folk, der er syge i hovedet, altså folk, du simpelthen bare siger som samfundstaber, folk, du ser ned på, og folk, du sviner til, altså det er ikke bare noget, jeg siger. Hvis du ikke ved, hvem han er, så gå ind og google ham, eller her på YouTube har han også en kanal, hvor han, tager ud til en masse steder, hvor han kalder ghettoer, som faktisk ikke rigtig er ghettoer, og sviner folk til at komme op og slås, og you name it. Man må have sin mening her i Danmark, og det er fint nok, men jeg synes også, der er en grænse, og jeg synes, den grænse har Rasmus virkelig overtrådt for længst, for jeg synes, det er så forkert af, altså, hvad forventer han? Altså, hvad forventer han? Du tager ud til en masse mennesker, som du overhovedet ikke kan lide, du ikke bryder dig om, men du bare sidder og sviner til, og sidder og siger, de er samfundstabere, det ene og det andet, de skal ud af Danmark, og du sætter alle i en samme bås. Jeg siger ikke, at der ikke er problemer med indvandrere i Danmark. Selvfølgelig er der problemer med indvandrere, det er der alle steder, der er også problemer med danskere, men du sætter det som om, at det er alle indvandrere, der er problemet her, og det gør du virkelig, og jeg er ligeglad, om du ser den her video eller ej, og jeg vil bare lige sige min mening omkring ham, og jeg håber, I kan forstå mig. Jeg synes, det er så forkert, og noget, der triggede mig til at faktisk lave den her video, var, at der er en video, hvor jeg har set, han har postet omkring homoseksualitet, islam, muslimer, der er homoseksuelle, eller muslimske drenge, som er homoseksuelle, eller et eller andet med hunde, som, altså det eneste, jeg fik med på, var, at det eneste, han gik op i, var, at der var homoseksuelle indvandrerfyrer. Og ja, det er der. Jeg er selv en af dem. Jeg er selv homoseksuel, og jeg er muslim. Det har jeg fortalt jer. Jeg tænker sådan lidt, hvorfor er det en fucking kæmpe deal? Altså, hvorfor er det ikke lige meget, om man er muslim eller ej, om hvilken race jeg har? Altså, jeg lever i Danmark. Jeg har mange indvandrervenner. Min familie er muslim. Jeg er muslim. Jeg har ikke skiftet religion bare fordi jeg er muslim. Jeg har aldrig oplevet noget forfærdeligt. Altså, han får det bare til at lyde som om, at alle indvandrere er voldelige, og man kan ikke være homoseksuel i islam, og eller hvad hedder det nu, at det er synd for muslimer, altså noget med homoseksuelle drenge, islam, det var egentlig det, jeg fik fat i det, som var et problem, altså som havde problemer her i landet. Der er der sikkert nogen, der har. Jeg har ikke oplevet noget. Jeg synes, det er forkert af ham at gå ud og svine alle indvandrere til, som går i skole, som arbejder, som har høj uddannelse, som integrerer sig i landet. Dem vil han overhovedet ikke snakke om. Dem nævner han slet ikke, fordi han har travlt med at snakke om dem, som der er problemer med. Og det synes jeg faktisk, der er for meget. Jeg føler, at han sætter folk ind i samme bås, altså får folk til at tro, at alle indvandrere er sådan, at alle indvandrere bare er voldelige og svin, og fordi de her mennesker, han tager ud til, det er folk, der bliver provokeret af ham. Det er folk, der ikke kan, altså bliver, altså du sidder
du tager ud til dem, selvfølgelig bliver det provokeret, selvfølgelig bliver folk rasende, selvfølgelig går folk amok, selvfølgelig har folk en mening, selvfølgelig du går ud og provokerer folk. Og det er bare det, som jeg ikke helt rigtig kan forstå, hvorfor han har behov for. Hvis du har brug for, at der skal ske noget, så synes jeg, at man skulle tage det ind. Man skulle gøre det på en helt anden måde end det der. Og jeg vil i hvert fald sige til mine følgere, jeg kan ikke lide Rasmus. Jeg bryder mig ikke om ham, og jeg støtter ham overhovedet ikke. Jeg synes, det han har gang i er fucked up, og jeg synes, det er fucked up, at politiet bruger ressourcer på ham. Og jeg synes, det er fucked up, at han skal have lov til at tro, at han bare kan tage ud til en masse mennesker og svine dem til og begynde at træde på dem og bare nedgøre dem, bare fordi de ikke er ligesom ham, altså som han er, og for at os kalde os indvandrere samfundstabere, og vi er alle sammen samfundstabere, og det er virkelig, virkelig, fordi at han gerne vil køre, du ved, det er en taktik for ham, fordi han ved, at han får opmærksomhed på det her, og han ved, at altså igen, jeg vil ikke sidde og sige, at folk er racister, men at der sidder mange, der har noget mod indvandrere, og der er mange, der har noget mod folk, som har min hudfarve og generelt islam. Det ved han. Han ved, at der er mange, der sidder der, fordi at medierne og det Rasmus hustru lige nu er det, som han gerne vil fremme frem, at det er noget forfærdeligt, og vi er onde mennesker, og vi kun er onde, og der er alt andet er fuldstændig ligegyldigt, jo. Og det er sådan, han er, og jeg synes, det er trist. Jeg synes, det er rigtig, rigtig trist, fordi vi bor i et land som Danmark, og jeg synes, et land som Danmark er der plads til alle mennesker og alle racer, og jeg oplever ikke det her. Altså, jeg har oplevet meget racisme. Ikke fra indvandrere, men fra danskere har jeg oplevet meget racisme, og det er ikke noget, jeg vil snakke om, fordi jeg har svært ved at snakke om det, fordi jeg synes, man sætter folk, altså, uden at snakke om noget, som så føler jeg på en måde, du generaliserer alle. Fordi hvis man siger dansker, jamen mener du alle danskere er racister? Nej, det mener jeg ikke. Jeg har oplevet det et par gange, hvor det har gjort faktisk mega ondt på mig. Men jeg har ikke snakket om det, fordi jeg føler ikke, jeg har behov for, altså selvom det har gjort mig, det er faktisk noget, jeg tager meget, meget personligt, som I kan se, og som jeg ikke kan snakke om som sådan, fordi jeg har ikke lyst til at sidde og sige, som om udstrålet, som om alle danskere er racister, for det er slet ikke sådan. Næsten alle mine venner, og jeg har virkelig mange indvandrervenner, men alle mine venner er nærmest også danskere. Og jeg føler selv, at jeg er meget, meget dansk. Jeg er integreret i det danske samfund, og jeg synes, jeg er fucking meget dansk. Og jeg bliver provokeret af, at han kalder os samfundstabere og nedgør os. Og nogle af de videoer, jeg har set, synes jeg godt nok, han er altså nedværdig. Virkelig nedværdig. Nedværdigt. Og igen, jeg kan godt forstå, at folk har lyst til at smække ham ind. Og nu skal jeg ikke få det til at lyde som om, jeg mener, at det er okay, han får smæk. Men jeg kan godt forstå folk, hvordan må han gå ned og provokere, nedgøre. Og altså, jeg kan ikke lide ham, og det er min touch omkring ham. Og jeg håber, I godt kan forstå min meddelelse omkring det her. Jeg hader ham ikke, for jeg kender ham jo ikke personligt, men jeg vemmes hans opførsel, jeg vemmes den måde, han fremstår indvandrer, mørk, islam, generelt folk, der ikke er danskere, og bare kalder folk samfundstabere, og jeg ved ikke hvad, og også, jeg har det sådan, at han skal slet ikke snakke om noget, han ikke ved. For han får det til at lyde som om, at folk, der er islam og homoseksuelle, er hadet, og folk hader dem, altså jeg har ikke oplevet så meget hadet. Selvfølgelig har der været nogen, der har sagt en masse lort til mig, men det var jeg ligeglad med, det er jo ikke noget, jeg går op i. Det er jo ikke et problem. Altså, jeg ville mere kunne forstå, hvis det var et problem, men det er det jo ikke. Jeg vil gerne høre jeres mening om ham i kommentarbilledet, og hvad I synes om ham, og hvad I tænker om ham, og er I enige med ham? For jeg vil da gerne vide, ikke at jeg vil dømme jer eller noget, jeg vil bare gerne vide det. Jeg er åben for folks meninger, bare der ikke er racisme nede i mine kommentarer, eller der bliver snakket dårligt om mørke, eller der bliver bringet racisme op, for det kan, altså det håber jeg, I kan forstå, fordi at det er noget, jeg er mega meget imod, og det håber jeg også, mange af jer også er imod. Vi er alle sammen mennesker, vi er alle sammen samme, eller ikke samme hjerte, men vi har alle sammen samme organer, eller hvad det hedder, og vi har bare ikke samme farver, og der skal være plads til alle. Tak fordi I så den her video, og jeg håber, at I kunne forstå min mening omkring ham. Og jeg vil gerne høre jeres mening, som sagt, og I må meget gerne kommentere. Selvfølgelig gå ind og følge min Instagram, Snapchat og bloggen. Alt er skrevet i beskrivelsen, og så må vi håbe, at Rasmus bliver klogere, eller i hvert fald tænker sig om, hvad han siger fremover, for
Jeg tror ikke, det vil ende særlig godt, ikke at jeg siger noget, eller truer ham eller noget, men jeg tror bare ikke, det vil ende særlig godt for ham i sidste ende, fordi du skaber mere had for dig selv, og du får folk til at hade dig mere, og du ødelægger rigtig, rigtig meget for dig selv, og også for alle andre mennesker. Tak for det, som er, guys. I love you.